glade børn er noget af det bedste, der findes. Det er jo altid en stor fornøjelse at se glade børn. Med den tankegang med Christoffer Pallesen, hvis det har haft en fremragende dag, ikke? Ja! Under klubbesøget i Nibe Boldklub vrimlede det nemlig med glade børn, der var kommet for at se OB-spillerne. Det er da meget hyggeligt. Det er mega fedt. Ja, det er mega fedt. Det er mega sejt. Ja, det er fedt at se dem og spille alt muligt, fordi at ja, det er samme som Freja sagde, man får rigtig meget inspiration af dem. Så kan man se, hvordan de spiller, og så kan man få lidt inspiration af det. Det giver mig altså specielt til vores børn, som vi kan se her omkring anlægget her, som er ude at se deres idoler. Altså det giver dem lige et lille kick. Bare det at se spillerbussen gjorde øjensynligt indtryk. Der blev jeg godt nok glad. Vi blev rigtig, rigtig glade. Jeg fik sommerfugl i maven. Åbenbart. Ja. Men det er slet ikke kun børnene, der får noget ud af klubbesøgene. Og jeg får også udvidet min viden om Nordjylland her. Nu er vi i Nibe i dag, og det er dejligt at se en masse støtte, på trods af, at det ikke går, som vi gerne vil have det i øjeblikket. Så det betyder rigtig meget. Det er dejligt at mærke, at hele Nordjylland er bag os. Hele Nordjyllands hold besøgte Nibe Boldklub, fordi det er en af AaB's mange samarbejdsklubber. Det betyder utrolig meget for sådan en klub som Nibe, at vi har den samarbejde, eller det samarbejde på drengesiden, hvor vi kan sende drenge ud til AaB. Og kan komme videre, ikke? Og det vil jo glæde sådan et gamle NB-hjerte at se sådan en ung Nibe-gut lige pludselig spille herude på banen. Mandag førte samarbejdet også til, at alle fremmødte børn kunne få autografer på alt fra trøjer til støvler og bibliotekskort. Værsgo. Men autograf for noget, børnene kan bruge? Ja! Yeah! Hej. Og det er bare for den. Her er valget dit med Jan Lerbad. Vores to deltagere, Dan og Torkil. Velkommen til. Og de tre kategorier er bredbånd, film og tv, med eller uden, og Dan. Valget er dit. Med eller uden 229. Nævn en tv- og filmudbyder, hvor du ikke behøver en boks for at se tv. Og du kan streame til alle skærme i hele huset. Du skal huske at trykke på den knap. Nej, man skal ikke trykke på noget, for det er uden boks. Dan. Stofa. Tommel op. Det er rigtigt, Jan. Hos Stofa kan du se film og tv på alle skærme i alle rum, helt uden boks.